Du og jeg skal på en lille herretur. Vi skal til Island. Tillykke med det, Frederik. Han påstår, at vi to skal skilles. Jeg har bare begyndt at tænke på, hvad jeg sådan skal bruge mit liv til. Jeg vil gerne have sådan en mand, der begærer mig. Han kommer. Hvad? Han kommer, Musa. Efterlad hende derhjemme. Det er det eneste rigtige. Det er du godt til at høre, når du tænker lidt om. Hej. Han stak fingeren op i røven på mig. Hvad? Væk i kort øjeblik, og så er ens kone som en værge. Klovn The Final i biografen 30. januar.